se, om du kan spotte, hvad redaktionen har fundet i det her klip. Her bliver de unge kontanthjælpsmodtagere sat i gang i haveprojektet, hvor de laver havearbejde. De opgaver måtte Tanja Sind på 22 også løse, da hun meldte sig til kontanthjælp for cirka et halvt år siden. Nu skal hun læse til pædagog. Men haveprojektet har hjulpet hende. Hej Lasse. Ja, hvis der bare stod hej Lasse, havde det været helt perfekt. Hej Gus. Det er det bedste redaktion, der kunne komme op med. Hej Lasse. Lad os bare sige, at der hej Lasse. Ved du, hvad man ikke kalder det her? Man kalder det... Det er ikke glad. Hej Lasse. Det er med, hvad man er sur, at være ordblind i den situation.